Vi vil gerne fortælle om client-server-arkitektur, og vi har taget udgangspunkt i en app, vi har valgt at kalde Cocktailmaker. Princippet med den er ligesom, at man skriver en cocktail ind, og der er en masse cocktails derinde, og så kan man ligesom skrive, den her er god, den er ikke så god, så man kan rate den med 5 stjerner. Og man kan skrive til kommentarer, hvorfor den ikke er god, og man kan lave sin egen selvfølgelig, som jeg sagde. Og det starter med at være en isoleret platform. Det vil sige, at hver telefon eller hver client har ligesom kun sin egen. De kommentarer og de cocktails, der søges ind, de findes kun på den app. Den findes ikke på næste eller de andre. Det er kun ejeren. Altså Carsten kan kun se hans egen, han kan ikke se Hanses. Og det brokker vores kunder så lidt over, at de ønsker sig derfor, at de godt kan se, hvad Hans og Carsten har lavet, og kan kommentere på det, og ligesom få bedre idéer til cocktails. Så vi går ud og løser problemet informationsteknologisk ved at købe en server, som ligesom kan holde styr på, hvad folks kommentarer er, hvad deres ratings er, og hvilke cocktails der er. Så princippet bliver på, at man kan indsætte en cocktail, så samler den, serveren samler så cocktailene, og fortæller så andre omkring, at den her cocktail er her. Når man ligesom beder om at få en cocktail med ingefær for eksempel, siger den, ja, Carsten har lavet en ingefærscocktail. Så kan man gå ind og læse de kommentarer, som allerede er på den, som alle har skrevet. Hans og Christian, de har simpelthen skrevet, den pis har man god, givet den 5 stjerner. Men Tina, hun synes sgu ikke noget god. Hun har kun givet den 1 stjerne, hun er ikke glad for ingefær. Og så fortæller, Carsten, som der har lavet drinken, han kan jo så gå ind og hente det igen, og så se, at hans drink, den er ret populær, bortset fra hos Tina. Så på den måde kan man ligesom følge med i, om man har lavet noget godt eller noget skidt, og man kan også finde ud af, hvilke drinks man skal gå udenom, og hvilke drinks man kan få. Og det er egentlig sådan princippet hurtigt af det. Okay, jeg vil først lige snakke lidt om, hvordan de her enkelte dele, kan man sige, komponenter virker i den her serverformel. Og sådan har klienten, som blandt andet, der står så for ligesom grafikken, og vise den her grafik, og vise teksten, og vise information. Og det er også den, der gør, at man kan have den her interaktion med spillet, når man laver de her cocktails, som spillet nu har. Og så har vi også ligesom, at man kan kommunikere til serveren. Så for eksempel, hvis man nu vil finde en eller anden god cocktail, som nogen har lavet på serveren, og selv lave den, eller man kan uploade sin egen content. Og så serveren, den kan så opbevare og reagere de her informationer, og den kan lave nogle simple beregninger, og så kan den så også kommunikere på samme måde til klienten, ved at den sender de her cocktails til klienten, og klienten så sender det cocktail, som den her person, der har den her klient, gerne vil uploade. Og så vil jeg snakke lidt om fordele og ulemper ved en klient-server system. Og en fordel det er så, at alle ligesom, klienter de ser de samme data. Så man kan sådan ændre i serverens ligesom, informationer, eller hvad man kan sige, uden at man behøver at ændre i klientens. Så det kan man sige, det er en fordel ved det her klient-server-forhold. Og en ulempe derimod, det kunne så være omkostningerne i og med, at så skulle man have en server kørende 24/7, altså hele tiden. Og det ville have store omkostninger. Og hvis man nu også skulle have en meget stor ligesom, fællesskab, der sad og brugte de her klienter her, så ville det også kræve en meget avanceret computer, en meget god computer, hvilket er meget dyrt også at skulle have kørende. Ja. Det vi så oplever, det er, at Cocktail Master er blevet super populær. Den er blevet så populær, at vores server lige pludselig ikke kan følge med alle de oplysninger, der skal give ud og tage imod. Så vi bliver nødt til, i stedet for at have client-server-metoden, så er vi nødt til at tage 3D-arkitektur ind. Det betyder, at vi er nødt til at sætte vores server op i 2 opgaver. Den ene opgave, det er den store server, der er langsom, den er mega stor. Det er database. Dens opgave er bare at have alle oplysninger. Den skal ikke gøre andet, end den får oplysninger. Og de oplysninger, det får den fra applikationslager, som ligesom det er en meget lille server, som er sindssygt hurtig. Den modtager ligesom oplysninger ude fra de clientsene omkring, at nu har Carsten spyttet en ny drink op, eller nu har han kommenteret på en ny drink. Det tager vi så imod og smider her i databasen, så man så kan se, at Sunday er en super populær drink, og det er den anden drink ikke, der hedder Slip og Slagskov. Den er ikke så populær. Så på den måde
så har man præsentationsfladet, hvor det foregår, hvor man ligesom putter drinksen ind. Det her, det hele det foregår. Her der tager applikationsfladet så imod det, og smider det ind på databasen. Men det vi har været nødt til at gøre, det er, at vi er nødt til at dele den op i 2. Det vil sige, at en region, som for eksempel kan være Sønderjylland, har kommunikation her, og Nordjylland har kommunikation så. Men de kommunikerer ikke godt. Okay, og så har vi også lige nogle fordele og ulemper med trellagsarkitektur. Og en fordel det er så, at man kan opbevare endnu flere informationer med en trellagsarkitektur. Nu har vi jo så også en database, som gør, at vi har mulighed for at have mange flere, fordi en database kan have en meget, meget stor mængde information. Og vi kan også have endnu flere komplicerede beregninger, fordi nu har vi flere servere også, der kan lave beregninger, og som ikke behøver at have så meget information, fordi de sender den videre til databasen. Og så kan man også have flere produkter tilsluttet. Man kan fx både have sin telefon og sin PC til den samme bruger eller account. Og så er det egentlig også bare alle de samme fordele, som man havde fra før i client-server-arkitekturen. Og så nogle af ulemperne, man kan sige ved det, det er, at der igen er mange driftsomkostninger. Det er rigtig dyrt at have kørende, når man har sådan et stort netværk af server og databaser og sådan noget, der arbejder hele tiden. Og så vil det igen kræve komplicerede beregninger og holde kørende. Ja, og så kan vi sige, en ulempe, som også er ved det, det er, at når man ligesom har de her forskellige server, så i nogen, så kunne det for eksempel være det her cocktailspil, at man så, hvis det blev så stort, havde en masse regioner, fordi man simpelthen ikke havde plads til at have så mange klienter kørende på én gang. Og det vil så også gøre, at man måske ikke sådan kunne se cocktail fra alle steder i Danmark, hvis der nu var forskellige regioner i Danmark. Så det vil også være en ulempe.